Hej Blok. Så den har lige været til hovedet på. Så kommer jeg lidt. Jeg ikke lige først. Det var pænt. Ja, det var helt Mam. Hej, Blokken. Hej, det er godt alle sammen. Ja, det håber jeg har. Vi har taget stearinlys. Ej, hvor er vi hyggelige. Hvad var det, vi skulle snakke om i dag? Vi skal snakke om sex og kondomer og beskyttelse. Ja, vi skal huske at bruge sådan nogle her også. Gang i boller, fordi jeg har faktisk kære mange af dem. Fordi man kan få kønssygdomme, ikke? Ja, man kan få klamydia, AIDS og HIV og sådan noget. Ja. Og det er ikke så godt, ja. Nej. Jeg har faktisk ikke mange. Du har faktisk ikke fået mig. Jeg ser ikke, hvad jeg har nu derhjemme. Ja, jeg skal ikke. Der du skulle have set, jeg har den her blå. Det var en joke, gris. Altså hvis vi også gerne vil have nogle piller, ikke også? Jeg skal også huske p-piller, ikke også? Det er ikke p-piller, det er. Ja, det skulle da. Det er det sgu da ikke. Det er bare vi leger lige det p-piller, skulle vi også huske nogle her, ikke også? P-piller. Huske dem her. Så bitte små piller. Og for nogle af dem skal du bruge, fordi at... 1, 2... Det er lige meget, hvor mange du har. Nej, det er sgu lige det er skub mig. Det var sgu selv. Bitch, fight. I need another story, something to get off my chest. My life gets kind of boring. It's something that I can't confess.